Hej, det er Dorthea her, og jeg vil gerne dele den her meditation med dig. Det starter lidt som en mindful øvelse, der stille og roligt ruller over i en meditation. Så det vi gør først, det er, at jeg får dig til at slappe af med at bruge mindfulness til at mærke kroppen. Og så bruger jeg metaforer i forhold til at få det til at slappe af og virkelig gå ind og mærke din krop. Den her meditation er specifikt egnet til, hvis der er et eller andet i din krop, der larmer. Altså du har ondt i skulderen eller ondt i knæet, hvad ved jeg. For at få det til at slappe af og for at give det noget anerkendelse. Fordi jeg er den meget stærke overbevisning, at alt hvad vi oplever er godt og skidt, men mest det dårlige, det sætter sig i kroppen som små og store traumer. Og når det er sådan, at kroppen den reagerer, vi kender alle sammen det der med, at du ved, når man er nervøs, så har man en klump i halsen eller en klump i maven. Og det er ikke, hvad skal man sige, det er ikke tilfældigt, at det lige præcis der det sidder, fordi det er som regel angst, der kan sidde der. Men for ikke at hvad skal man sige, sætte for mange ord på det og intellektualisere det, så for at komme ned i kroppen og simpelthen at tage kroppen alvorligt, uden at skal sætte en masse betegnelser på eller noget som helst, der kan man bruge den her meditation til at slappe af. Og så er det også min erfaring, at hvis det er sådan, man har ondt det ene sted, så er det som regel forbundet til et andet sted i kroppen. Og jeg arbejder som regel altid i par, fordi oftest når vi har ondt, så er det på begge sider af kroppen, fordi vi hænger sammen, hvilket jeg også egentlig tilfældigt kommer ind på i meditationen. Så når jeg siger, at du skal følge blodet rundt og mærke dine organer, og du ikke rigtig ved, hvor de organer de er, så fred være med det, så bare brug din intuition og din fantasi til, om jeg tror nok leveren sidder cirka her, så går du bare ind og mærker det inde i din krop. Og så er der på et tidspunkt, jeg snakker om, at der er en lysende kugle, og det er sådan set bare, hvad skal man sige, en form for sol. Hvis du kan forestille dig en form for sol, der ligesom kommer, der hæver herop over dit hoved, så stille og roligt bare kommer ned i din krop. Ja, så vi skal rundt i hele kroppen, og så skal vi lokalisere det sted, hvor det taler til dig. Det er en meget simpel meditation, men det gør den måske også en lille smule svær. Fordi når jeg siger til dig, at du skal sidde med den del af din krop, som larmer eller gerne vil have opmærksomhed, så er det sådan set, at du skal både have en intention om at gøre det, og så når du ligesom har den, så slipper du det. Sådan at du ikke bruger energi og kræfter og tanker, og at du anstrenger dig for at gøre det. Men at du sådan set bare har fat i den, og så slipper det lidt igen. Så du har fornemmelsen af det. Og det er faktisk lidt svært, når det er sådan, at hvis man er nybegynder til at meditere. Men hvis du oplever, at du ikke rigtig kan finde ud af det, så gør du bare det, du mener, okay, nu går jeg ind, og så giver det opmærksomhed og smiler og alt det, jeg beder dig om. Og så slipper du. Og så hvis der kommer en masse tanker, og der er noget andet, der larmer, så hopper du lidt ud af det, og så begynder du bare forfra.
Og det er simpelthen som alt muligt andet. Altså, jo mere man øver sig, jo des bedre bliver man til det. Så jeg håber, at du nyder den her meditation. Jeg nåede i hvert fald at lave den. Og så tjek gerne like and subscribe, ikke? Lige abonnere på min kanal. Jeg sender flere meditationer ud, og så laver jeg også retreats en gang imellem, som vil være du kan deltage i, hvis du har lyst til det. Så god fornøjelse. Og så sidder du bare her og lige fornemmer dit underlag. Fornemmer fødderne. Fornemmer dine underben og dine knæ. Og prøv at fornemme dine lår. Og din mås, dine hofter. Det nederste af din mave. Midten af din mave og det øverste af maven. Og dit bryst. Prøv at få dem hele vejen op langs din rygsøjle. Helt ned fra halebenet. Og hele vejen op til nakken. Så fornemmer du dine skuldre. Dine overarme. Dine albuer. Dine underarme. Og dine hænder. Og håndfladerne. Så prøv at fornemme din hage. Dine kinder. Din mund og din tunge. Din næse. Dine øjne. Dine ører. Din pande. Hele din isse og hele vejen om til din nakke igen. Og prøv at fornemme din hjerne. Og din tunge og din strube på indersiden af din hals. Så fornemmer du dine lunger. Og dit hjerte. Din bristel, det er den, der sidder lige foran hjertet. Så fornemmer du din lever, din mavesæk,
Og så fornemme dine tarme, tyktarmen og tyndtarmen. Hvis du ikke ved, hvor de er, så bare følg din intuition, eller lad din fantasi om at fornemme, hvor de her ting de er inde i din krop. Og så fornemmer du dine nyrer. Og dine binyrer. Og så fornemmer du dine æggestokke, hvis du har sådan nogle. Og din livmoder, hvis du har sådan en. Så fornemmer du din blære. Og dit køn, hele dit erogene zone omkring dit køn. De ydre skamlæber, de indre skamlæber, hvis du har sådan nogen, eller så hele din penis. Og dine testikler, hvis du har sådan nogen. Dit mellemkød. Så søger vi hjertet igen. Så du kan fornemme dit hjerteslag. En puls. Bare lad som om, at du kan følge hele vejen igennem kroppen, hvordan blodet det strømmer fra dit hjerte. Ud langs armene, i dine fingre, og tilbage igen, ned igennem hele kroppen. I dit underlever, hele vejen ud igennem til benene. Og blodet bare kører i en let strøm rundt i hele din krop. Helt ned i tæerne. Ud i dine negle på tæerne. Og mærk, hvordan det her blod, det tilfører energi, liv og luft ud til alle dine celler. Bare fornem, hvordan blodet det har sit eget stille flow rundt i hele kroppen. Op til hovedet og helt ud i håret. Og ud i din hud.
til dine tænder, til alle dine organer, og til dine knogler, hvor de hvide blodlemmer de bliver dannet. Der er sådan en fin samspil i hele din krop. Men hver eneste lille del af din krop laver sit for at holde dig i live. Men hele din krop summer af energi og vitalitet. Og prøv så at besøge den del af din krop, der kalder på dig lige nu. En del af din krop, som mangler lidt opmærksomhed. Der hvor der måske ikke er så meget flow, som der kunne være. Så følg med blodet hen til den del af din krop, der kalder på dig. Bare vær med den del af din krop. Du behøver ikke at aftvinge den med spørgsmål eller hvorfor den vil have opmærksomhed. Bare vær med den og forestil dig, at du holder om den del af din krop som et lille barn, der bare skal holdes og vugges og have opmærksomhed. Uden ord og uden formaning. Bare sid med den del af dig. Og samtidig med så bruger du dit åndedræt. Jeg sender blid ilt ned til den del af dig. Og du bruger dit blod til at sende energi og flow til den del af dig. Og du bruger dit hjerte til at sende den del af dig kærlighed. Og du bruger dit smil til at sende den del af dig lyset. Det gør du sådan helt uden anstrengelse, bare let og fint sidder du med den del af dig i din krop. Det trænger til din opmærksomhed. Så forestiller du dig, at du
gå længere ind i den del af dig. Du kan gøre dig helt lille bitte og sidde inde i den del af dig. Og forestil dig, at du nu kan se mellemrummene mellem dine celler i den del af dig. Forestil dig, at du er imellem mellemrummene, mellem cellerne i den del af dig. Og med dig har du det blide, varme åndedræt, der stille og roligt udvider mellemrummet. Og med dig har du blodet, der tilfører flow af energi og næring. Og med dig har du smilet, der tilfører lys. Men det er blot en intention. Du skal ikke aktivt gøre noget. Du skal bare være der stille, let og roligt. Og samtidig med at du er inde i mellemrummene i cellerne, så søg lidt ud og kig lidt på det udefra. Men både er inde i og også udefra. Sådan at du tilfører dit åndedræt, dit blod og dit smil indefra og udefra. Og så sidder du her og bruger dit åndedræt og dit blods flow og dit smil. Og det gør du i det næste stykke tid, indtil du hører andet. Og hvis du mister koncentrationen, så bare begynd forfra.
Og stille og roligt for øje på, at ovenover dig er der en lille lysende kugle. Og den her lysende kugle, den søger ned fra toppen af dit hoved og hele vejen ned til det område, der får din opmærksomhed lige nu. Og den her lysende kugle, den samler sig omkring området, så området er helt omfavnet den her lysende kugle. Og den sender du taknemmelighed. Den her lysende kugle, den hjælper dig med at sende ilt og blodets energi og smil ind i det område af dig, som kalder på din opmærksomhed. Så du takker den her lysende kugle og giver den en portion af dit ilt og af blodets energi og af smil. Og så lader du den lysende kugle gøre resten af arbejdet, mens du stille og roligt søger ind i dit center igen, ind i dit hjerte. Og så sidder du og betragter området lidt. Og ser, hvordan den her lysende kugle hjælper dig. Og mærk, hvordan dit hjerte vibrerer af energi og lys og ilt. Og den har en tråd ud til den anden, til den lysende kugle i dit område. Og måske har du undervejs fået et område, der ligesom er i forbindelse med det første område. Og så søger du over til det punkt. Og holder om det som et barn, uden at sige noget, uden at komme med formaninger. Bare holder ved det.
Du bruger det blide, varme åndedræt til at give det ilt. Og blodet til at give det energi. Og dit smil til at give det lys. Og så gør du dig selv lille bitte og søger ind i mellemrummet mellem cellerne i området. Flyder derind med dit åndedræt og med blodets energi og med dit smil. Og udvider mellemrummene i cellerne med ilt og med energi og med smil. Og samtidig med at du er inde i det nye område, så er du udenfor en lille smule. Så når du stadigvæk er inde i området, men også udenfor. Og giver det livgivende åndedræt, blodets energi og lyset i dit smil. Så mærker du den lysende kugle, der igen kommer fra oven ned igennem dit hoved, gennem dit hjerte og så ud til det nye punkt. Og giver den lysende kugle en portion af dit ilt, til din blodets energi og lyset i dit smil. Og så ganske af sig selv kan du se, hvordan de to punkter forbindes gennem dit hjerte. Og fornem, at det ikke kun er én lille gylden tråd, men det er mange tråde. Det er mange tråde. Der er mange tusind små tråde, der forbindes mellem de to punkter. Og mærk, hvordan de mange tusind tråde, og det er ikke kun imellem de to punkter i hjertet, det spreder sig ud i hele din krop. Mærk, hvordan hele din krop og alle dine celler modtager ilt fra dit blide, varme åndedræt. Energi fra blodet og lys fra dit smil.
Og mærk, hvordan den her lysende kugle, den er det har udvidet sig, sådan at hele din krop er i en lysende kugle nu. Og mærk, hvor afgrænsningen er mellem din lysende kugle og så omverdenen. Ligesom om, at der er sådan en membran. Og for at holde gang i den her lysende kugle, så skal du bare mærke ind i dit hjerte med et let varmt åndedræt. Energi i blodet og lyset i dit smil. Så lige at fornemme, hvordan din krop har det lige nu. Og stille og roligt kan du vrikke lidt med fingrene og med tæerne og mærke underlaget, hvor du sidder eller ligger, og blinke dine øjne åbne. Tak fordi du var med på denne her rejse. Du må gerne dele den her med andre, hvis du har lyst. Og tjek gerne min kanal ud for at få flere meditationer, lyssprog og retreats. Det var alt for mig. Lav den dejligste dag.